Enhedslisten havde i oktober 2017 9.015 medlemmer og har som det eneste parti i Folketinget ingen formand, men ledes i stedet kollektivt. Der var Pernille Skipper, politisk ordfører og dermed de facto leder i Folketingsgruppen. Enhedslisten er et parti, der står inden for natur, og de siger, den natur, vi smadrer, får vi aldrig igen. Baggrunden for partiet. De vil gerne have deres budskab ud til alle borgerne, så de kan blive hørt meget. Og man kan også gå ind på deres hjemmeside og se videoer om, hvordan de laver reklamer, viser og plakater. Enhedslisten definerer sig selv som et socialistisk og demokratisk parti, som startede helt i bunden og lige så stille byggede sig op og har arbejdet sig op i rangstigen. De går ind for et samfund baseret på socialisme, der omfordeler samfundets ressourcer til de svages fordel. Partiet ønsker desuden at afskaffe den private ejendomsret til produktionsmidlene og indføre klasseløsninger. Enhedslisten definerer sig selv som et socialistisk og demokratisk parti, som startede helt i bunden og lige så stille har arbejdet sig op i ranglisten. De går ind for et samfund baseret på socialisme, der opformulerer samfundets ressourcer til de svageste fordele. Partiet ønsker desuden at afskaffe den private ejendomsret til produktionsmidlerne og indføre et klasseløst samfund. Enhedslistens forståelse af socialismen bygger på et samfund med demokratiske rettigheder, solidaritet og økologiske værdier, og partiet fremhæver ligestilling mellem kønnene og mindretalsrettigheder, f.eks. etniske minoriteter og homoseksuelle. Enhedslistens primære mærkesager tager udgangspunkt i 5 forskellige indsatser, som partiet prioriterer højt. Den første det er investeringer i fælles velfærd, som betyder, at Enhedslisten kræver fyringsstop og genansættelser i store dele af den offentlige sektor. Der skal være personale og tid til børneleje og ældreomsorg. Den anden mærkesag er økonomisk lighed, som betyder, at Enhedslisten går ind for, at de bredeste skuldre skal bære de tungeste læs. Det vil sige, at dem, der tjener mest, skal betale mest i skat. Enhedslisten vil derfor videreudvikle det danske skattesystem, så samfundets udgifter og velstand fordeles mere ligeligt. Flere job og mere tryghed, som betyder, at Enhedslisten mener, at arbejdsløsheden i Danmark er et fælles problem. Derfor skal reglerne for dagpenge, kontanthjælp og flexjob forbedres, så der skabes flere indgange til arbejdsmarkedet. Grøn omstilling og bæredygtighed, som betyder, at Enhedslisten ønsker, at det danske samfund udvikler sig i en meget grønnere og mere miljøvenlig retning. Danmark skal være fri for fossile brændstoffer, såsom kul, olie og gas, og være bedre til at spare på energien. Cyklingtransport og den kollektive trafik skal opprioriteres. Frihed og rettigheder, som betyder, at Enhedslisten foreslår, at enhver skal kunne uddanne sig uafhængigt af forældrenes indtægt. Enhedslisten forsvarer desuden retten til at gifte sig med den, man vil, uanset køn og oprindelsesland.